Hvordan har Apex været? Apex har været sygt fedt. Det har været en fuldstændig vild oplevelse for mig. Kom tilbage. Det er fucking fedt, selvom man ikke har været her i mange år. Det er virkelig fedt at være tilbage. Det er virkelig fedt at mærke de forskellige energier, også fordi vi er en lidt ældre crowd, end vi har oplevet før. Og det er vildt fedt, at vi alle sammen kan være sammen på den her måde, fordi alle er også bare klar på at lære noget nyt og komme tilbage i deres skønne fællesskab. Jeg valgte at komme tilbage på True North her på Apex efter 5 år. Jamen, jeg synes, det er mega fedt. Jeg kan virkelig godt lide miljøet her. Den måde, der er så meget åbenhed og ærlighed. Jeg tror, at det, jeg tager allermest med mig, det er det her med de forskellige personlighedstyper, som vi har lært. Jeg kan godt have meget tendens til at være meget dominant, og kan hurtigt komme op og toppes med folk, der også er dominante. Så det der med at lære, hvordan vi ligesom inkorporerer det hele, så vi ligesom får styrkerne ud i hinanden. Det har været super fedt. Jeg synes, det eneste ærgerligt, det er, at det har været så kort tid. Jeg ville ønske, at jeg kunne have været her meget længere tid. Det er ærgerligt, det er så kort, fordi at man når jo at bygge den her relation til folk, hvilket man gør fra day one, ikke? Så man vil jo gerne bare blive ved med at være sammen med folk, men det har været super fedt. Virkelig intens, men på den bedst mulige måde. Jeg tænkte bare, fuck det. Nu springer vi bare ud i det, og det har virkelig givet mig en hel masse. Og jeg har virkelig lært meget om mig selv og om andre mennesker.